Jeg er blevet inviteret herind i dag, og det er jeg meget glad for, for at fortælle om nogle af de ting, vi har gjort for at agere på den her scene med at designe vores emballage til cirkularitet og genbrug. Det er vist den her, jeg skal bruge. Så jeg vil starte med lige at fortælle lidt om, hvordan vi ser genbrug, hvad vi baserer vores beslutninger på. Og det er meget på linje med det, vi har hørt tidligere i dag omkring cirkularitet og design. Og så vil jeg prøve at fortælle om nogle af de eksempler på emballager, vi har ændret på, efter vi har fået de her guidelines. Det var jo sådan, at vi allerede, jeg tror det var i 2007, besluttede os for, at nu skulle vi til at have genbrugelig emballage. Og der var en chef, der kom ned til mig og sagde, at nu er det det nye, vi arbejder efter. Og så kunne jeg jo kun spørge, okay, og hvad er så det? Men det har vi da heldigvis fået styr på med den nye guideline. Det vi taler om, når vi taler genanvendelse, det er jo, at der skal være en indsamling, og der skal være en sortering, og der skal være en mulig oparbejdelse. Og så skal der sørme også være et salg og en anvendelse af det færdige slutgranulat. Og det er jo en af de ting, jeg ser, som vi ser som en europæisk virksomhed, at det kan være lidt svært at agere i. For nogle lande siger, lav en PET-emballage, så skal vi nok få den recyclet. Og andre lande siger, lav kun PET-flasker, lav ikke PET-bakker, fordi vi kan ikke recycle. Og der er noget modstridende der, som skal rettes ud, og det glæder mig at høre, at der bliver noget europæisk samarbejde på det område, fordi det vil da gøre det noget nemmere for os andre. Jeg vil springe hurtigt videre til nogle af de eksempler, vi har på emballage, som vi har forbedret ud fra guidelines. En af de store løbere på det danske marked, som vi alle sammen kender, det er vores halvliters bæger til creme fraiche. Den har altid været med et PET-låg fra Louise og Skylight. 100% i hvert fald deroppe af genbrugsmateriale. Men selve bægeret har været i polystyren, og polystyren er jo sådan set et udmærket produkt at genbruge, men der er bare så lidt af det, at det igen ikke er et marked for det, eller incitament til at genanvende det. Så derfor er guidelines vejledning, at vi går over i en PP. Og det har vi så gjort. Vi har skabt nogle PP-bæger. Nogle kører vi i massiv PP, og andre kører vi med et papomslag omkring. Når vi kører med et papomslag omkring, så kan vi minimere vores mængde af PP i forhold til til dem uden. Og så giver vi kunderne den mulighed, at de kan sortere emballagen i pap og plast. Og plastdelen er så en utrykt, ufarvet PP, som igen har en højere værdi, end hvis vi kørte med direkte tryk. På flaskedelen, der er vi gået fra hvidindfarvede flasker til transparente flasker. Vi har et krav om en lysbarriere, når vi arbejder med mælkeprodukter. Så vi har fået udviklet, eller vi har brug af lysbarriere sleeves, så vi ligger med en transparent flaske, som bliver beskyttet med en sleeve. Det betyder, at det granulat, der kommer ud af det i den anden ende, hvis det bliver genbrugt, har en højere kvalitet og kan bruges til noget andet og noget mere. Før i tiden kørte vi i HDP, nu har vi skiftet til RPET, eller til PET, også for at kunne få et højere indhold af genbrugt materiale. Fordi det er jo sådan, at hvis vi skal generere det her salg og genanvendelse af et granulat, så bliver vi nødt til os selv at efterspørge det. Ellers så får det ingen værdi ude i markedet.
Så har jeg taget et billede af en lynlås med. Det er fordi, vi barsler lidt med ideen om, at forbrugerne skal kunne skille de her sleeves ad, så det gør det, så chancerne for, at selve flasken bliver genbrugt, bliver højere, når den ligger der i affaldet som en ren flaske uden dekoration på. Så har vi i mange år kørt med en 1 liters malerspand til skyr. Det har været en udmærket emballage. Det var det, man kunne få, da vi startede med det. Den har mange gode, der er mange gode ting i den, men den har også nogle, den havde også nogle negative sider, blandt andet var den meget tung. Det vejede 40 gram pp afsted, hver gang man solgte en liter skyr. Og den pp havde så også en IML-etiket på med noget tryk, så den slutlige regenerat og produkt, der kommer ud af den, vil være et småfarvet regenerat, så allerede der vil vi have en lille værdiforringelse. Så vi har gjort den emballage om til nu at være et papsvøb med et bæger indeni, og med et låg ovenpå. Og bæret indeni er så lavet af PP, og nu er det en PP, som når den bliver affaldssorteret, er utrygt, så værdien er øget, og vi har kunne få et transparent låg på, også utrygt, men dog med en PP-etiket på. Der er dog grænser for, hvor meget jeg kan få igennem på den front. Men reduceret mængden af plast og gjort værdien af den højere som regenerat. Og så, ja, vi har samtidig også minimeret vores CO2-fodaftryk ved at lave den øvelse. Det er jo fint. Det er jo også en del af vores strategi. Kærgården, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. I gamle dage, i helt gamle dage, kørte vi et kombibæger og et låg, der var lavet af PETG, polystyren og PETG, altså en trælags matrix. Første skridt for mange år siden var ren cost saving, men der gik vi så fra PS til PETG, altså en tolags sandwich. Og det var jo et umuligt materiale at genbruge, både grund af, at det var to lager, fordi det var i høj grad baseret på polystyren. Så det seneste tiltag, vi har gjort, er, at vi har lavet både låg og inderbærer i monopolypropylen. Og så har vi, i stedet for at have et fast siddende papirsvøb, et meget løst siddende papirsvøb, som man faktisk kan adskille, når man affaldssorterer. Og jeg vil våge at påstå, hvis den kommer i en kompakter bil, der maser affaldet, så vil det også gå fra hinanden, inden det rammer affaldssorteringen. Ja, så vil jeg fortælle en lille historie om England ud fra den store verden. I England er det jo faktisk muligt at køre en HDPE-flaske med mælk. Man kører HDPE-flasker til mælk til, hvad er det, 80 millioner forbrugere. Så det er en ret stor mængde HDPE, de har i deres husholdningsindsamlede affald. Det er ikke engang i deres plastaffald. Det er simpelthen, de smider det bare i en container, og de er i stand til at pille det ud, pille mælkeflaskerne ud, fordi de er så let genkendelige. Og de bliver så pillet ud af affaldsstrømmen og bliver vasket og oparbejdet til et regenerat af meget høj kvalitet. De er i stand til at få det fødevaregodkendt, således at vi på mejerierne, når vi blæser nye flasker, kan komme op og bruge en genbrugsprocent på omkring de 30 indtil videre. Vi vil gerne højere op, men vi slås med en hel masse andre, der også gerne vil købe det her regenerat, fordi det er så høj kvalitet. Så vi putter alt det i, vi har råd til, eller kunderne kan betale. Næste historie er
vores mælkekasse. Vi har mælkekasser, der kører i cirkulation, og der er vi over ikke i recycling, men i reuse, og dog også lidt i recycling. De kører i cirkulation mellem mejeri og supermarked, og når jeg går ud på vores opladspladser, så kan jeg faktisk finde mælkekasser tilbage fra 80'erne. Så 30 år kan de sagtens holde i cirkulation. Nogle af dem bliver knust hen ad vejen. Folk parkerer biler på dem, eller bruger dem som brændebuk, og de bliver skåret i stykker. Vi får dem i hvert fald hjem på mejeriet nogle gange, og så ser de farlige ud, og så vælger vi ikke at køre dem igennem igen. De bliver så knust. Det er de blevet altid, bliver knust, og så bliver de tilsat nyproduktionen af kasser. Vi har selvfølgelig også et tab, som eller et udlån og tab, som man jo kan grine af, når man ser dem bag på cyklerne. Jeg så et par stykker på vej herind i dag. De kasser, de kommer simpelthen nok ind til sidst i vores cyklus igen, så jeg kalder det bare et udlån, men der er også et tab, og vi bliver nødt til at kompensere for det tab med 200-300.000 mælkekasser om året. Og som noget nyt, så har vi vi gået fra at kalde det Arlas grønne mælkekasse. Nu er det Arlas mælkekasse, men den er sort. Alle de nye, vi producerer i dag, er sorte, fordi så har vi mulighed for at anvende regenerat i mælkekasserne i den rigtige kvalitet. Vi har ledt i mange år efter at finde en grøn kvalitet, men det har ikke lykkedes, og så er der blevet skåret igennem og sagt, at vi skal bare have det recycled, og derfor lever vi med, at den grønne mælkekasse ikke er grøn længere. Men man må jo klippe en hæl og kappe en tog. Så er der noget, vi ikke rigtig har snakket så meget om endnu i den cirkulære økonomi, og det er vores folier. Vi har jo rigtig mange folier, som indeholder flere lag af forskellige plasttyper. Og det er jo ikke særlig godt for genanvendeligheden, men på den anden side, så er det jo skide godt, at man kan pakke et kilo ost ind i 3 gram plast og have den liggende der i næsten op til halve år. Så det er jo en meget effektiv emballage. Der ser vi på, om vi kunne skabe folier i monoplast, altså hvor vi arbejder både med at skabe noget i polypropylen, hvor vi lægger 2 lag polypropylen, en der smelter ved lav temperatur og en der smelter ved lidt højere temperatur, og lægge dem sammen med et minimum af barriere mellem, og dermed skabe en folie, som kan både beskytte vores produkt, men også sorteres sammen med de andre polyolefiner og blive genbrugt. Har jeg brugt min tid nu? Jeg havde ikke kun kvarter. Og du har 10 minutter tilbage. Nå, Søren, jeg er været færdig. Ja, men så kan vi da tage nogle spørgsmål. Det er præcis det, vi kan. Og tak, Arne. Jeg synes, det var mange spændende og gode cases. Og ja, hvem kender ikke den grønne, nu sorte mælkekasse? Det er den, og det er... Så Lars, skal vi ikke vende ud og se, hvad der er kommet ind af spørgsmål? Jo, det kan vi sagtens gøre. Vi har fået et spørgsmål fra Birgitte Etrup, der spørger, kan den genanvendte HDPE erstatte jomfruelig plast direkte, eller er der et barrierelag i de her engelske mælkeflasker? Og i forlængelse af det, så er der også kommet et spørgsmål om, hvorvidt er der nogen sådan særlig årsag til, at vi i Danmark primært har mælkekartoner, og ikke den her engelske model, hvor mælken bliver solgt i en plastløsning? Ja, altså... Ja. Det første spørgsmål, det var om, hvorvidt den kører direkte. Og ja, det gør den. Den kører direkte. Og de har en gammel EFSA-udtalelse på det, og det fungerer. Jeg er ikke sikker på, at man kunne få den i dag, men de har den.
Og det næste spørgsmål, det var, hvorfor vi ikke har det i Danmark? Ja. En ting er jo tradition. Hvad har vi, og hvad har vi ikke? Men en af de ting, vi har været meget opmærksomme på i Arla og i Danmark, det har været vores CO2 footprint. Hvor man bare må erkende, at de her kompositkartoner af papir og en lille smule plastik, de har altså et fortrin i forhold til HDPE-flaskerne. Så det har været den store grund til, at man ikke, udover det selvfølgelig koster en hel masse investeringer at skifte, det er den store grund til, at vi har holdt os fra at gå den vej i Danmark. Så er det selvfølgelig også noget tradition. Vi har haft de her kartoner her, og englænderne er gået fra glasflasker ret sent over i en anden emballage, og det, de skulle så nok have noget, de skulle vel have noget, der lignede det, de havde, og det var så en plastflaske. Ja? Er der flere spørgsmål, Lars, fra chatten? Hvad har vi tid til det? Jamen, det har vi. Der er et spørgsmål. Gør Arla samtidig noget for at minimere det CO2-aftryk, der er på produkterne med det indhold, der er inde i emballagerne? Ja, det gør vi. Det er ikke det, jeg er ekspert i, men en af de store kilder til CO2 i mælkeprodukter, det er jo køernes udvikling af metan. Og vi arbejder aktivt på udvikling af foderstoffer til køerne, som kan nedsætte udviklingen. Jeg er ikke ekspert i det, men jeg ved, der bliver arbejdet på den front med at sammen med nogle eksterne partnere, der har rigtig meget styr på det. Og vi kan godt nå et mere, tror jeg, fordi der er kommet et spørgsmål fra Janus Kirkeby, der spørger, kigger Arla ind i brug af biobaserede polymerer, og hvad vil eventuelt være kriterierne for, hvis man gik den biobaserede vej? Det er jo sådan, at på alle vores mælkekartoner, der ligger der en membran af polyethylen, og der sidder kapsler på af polyethylen, og de er alle sammen fremstillet af biobaseret polyethylen. Og så det svar er ja. Men og det vil sige, når vi kigger på biobaserede produkter, så er det netop, at vi vil helst holde os at følge anvisningerne i designguiden, hvor vi vil helst ikke have nogle biobaserede materialer ind, som kan ødelægge den cirkulære økonomi, genbrugen af plast. Så derfor holder vi os til dem, hvad kalder vi dem, biosimulare materialer. Så jo, og det næste, der kommer, det er jo, at det er den her kemiske genanvendelse, som Christina også det bliver, at vi kommer til at spæde op med plast, med polyolefiner, der er fremstillet på basis af de her pyrolyseprocesser. Men det er stadigvæk meget dyrt, så vi træder varsomt, men er stærkt interesseret. Og vi har 4 minutter, så Lars, hvis der er flere derude, eller jeg har også et enkelt her, men hvis der er der, så endelig. Fordi noget af det, som vi sad og kigge på, det er, at det afføder mange, kan man sige, reaktioner fra forbrugeren. Jeres produkter, de er meget nære for os alle sammen. Og blandt andet det her med skruelågene, som I har haft på jeres kartoner, som I har annonceret, I fjerner nu her. Kan du sætte en ord lidt på, hvad er det for en dialog, I har med forbrugerne? Hvad er det forventninger, forbrugerne har til jeres, kan man sige, fremtidige bæredygtige løsninger? Jamen, jeg tror, eller der er jo, forbrugernes forventninger er jo helt klart, der er jo en trend, som vi alle sammen godt ved her i plastindustrien, at forbrugerne er ikke helt vilde med plast.
Og den bliver vi jo nødt til at, den bliver vi selvfølgelig nødt til at følge, når vi skal være i et marked, hvor det er forbrugerne, vi lever af. Så det er jo et spørgsmål om at minimere plast. Vi har faktisk sat os, vi har sat os et mål omkring, at vi vil prøve at blive fri af, hvad vi kalder virginplast. Så vi vil prøve at basere, eller virgin fossil plast. Så vi vil prøve at arbejde hen imod både at blive funderet på genbrugt plast, og på plast, der så er udvundet af andre ressourcer end fossile materialer. Det er, og man kan høre, det er jo også, når vi er ude og holde foredrag, også bliver vi stillet mange spørgsmål, og det er jo alt fra, som Lars også var inde på, hvorfor er det, vi ikke har, kan man sige, hvorfor går ikke bare tilbage til den gamle deres mælkeflaske i glas, fordi det er, ja. Og der er der jo noget med noget transport og noget CO2 i forhold til, at de er tungere og kan pakkes på en anden måde. Så der er jo jeg kunne sagtens forestille mig, at vi på et eller andet tidspunkt kom tilbage i en genanvendelig, i flere genanvendelige emballager. Det kunne jeg godt forestille mig. Ja. Vi skal lige have, jeg mener ikke, glas er det rigtige materiale, fordi der er så mange komplikationer med at bruge glas i fødevareindustri, med splintre, risiko for splintre og den slags. Og så er det meget tungt, som du selv siger, og vi har endnu ikke rigtig lavet nogle flasker, der kan stables ind i hinanden, når de er tomme. Men altså, jeg kunne faktisk sagtens forestille mig, at vi bevæger os den vej på et tidspunkt. Ja. Så vi måske ikke køber emballage, men køber logistik, indsamling og vask, at det er det, vi betaler for, frem for at betale for ny emballage. Det kunne jeg godt forestille mig. Men hvordan det lige ser ud, det kan jeg ikke sige i dag. Det er jo også helt i orden. Ja, der er kommet et spørgsmål ind undervejs, og vi har tid. Ja, der er kommet et spørgsmål fra Jesper Andersen, om du, Grane, kan uddybe, hvilke problemer der er med genanvendelsen af de hvide mælkeflasker i England. Hvad der er af problemer med det? Ja. Jamen, der er sådan set ikke... Det kører derovre, de opnår deres fødevaregodkendelser, deres migrationstest, det er sådan set ret uproblematisk. Men man kan jo sige, at der går måske lidt meget energi med at genanvende plast frem for at basere det på papir. Og så har vi har et stort tab til non-food. Det er så vores problem, fordi det er jo en ekstern aktør, som tager sig af det, og vi køber så på lige fod med alle andre og varen. Og allersidste. Ja, der er et spørgsmål for Niklas Funk, og du har også været lidt inde på det, men i forhold til de her flerlagsfolier, I arbejder med, er det muligt at sortere dette til mekanisk recycling, eller er det den kemiske recycling, I kigger ind i? Ja, altså flerlagsfolierne, det er jo den kemiske recycling, man kommer til at kigge ind i. Men det vi kan gøre, det er, at vi kan enten sikre os, at det er muligt at sortere dem fra til den kemiske recycling, eller at vi kan sikre os, at de kan gå i monomaterialer, der så kan gå sammen med de øvrige polyolefiner, som der måske på et tidspunkt bliver lavet en post-consumer-strøm af.